Hej. Når man skal lege med alginaten, så tager jeg en ganske almindelig spand. Den her, den har været brugt til gips. Så skærer jeg top og bund af, samtidig med at jeg skærer den op her i siden, så jeg står med et stort stykke plastik. Nu har jeg skåret mit plastik op. Hvis I gør det med en vinkelsliver, så pas på, at plastikken bliver varm, så det kan efterlade brandmærker, hvis I får det på huden. Nu vil jeg samle min bøtte i den størrelse, jeg nu vil have den. Og så vil jeg give mig til at tape den med noget gaffa. Nu har jeg samlet bøtten med gaffatape. Så gør jeg det, og jeg har kontrolleret, at der er plads til 2 hænder hernede, hvor man kan få hænderne godt ned, uden at ramme siderne og uden at ramme bunden. Så tager jeg noget gipsgage, og det lægger jeg på i bunden, således at jeg danner en god, solid bund, som kan indeholde væsken. Nu har jeg så kommet gips i bunden af spanden. Nu skal det lige have lov at hærde, men her kan I se resultatet. Og når det er hærdet op, så vil jeg gå videre i forløbet. Nu er min bøtte hærdet. Den er ikke gennemtør, for det behøver den ikke at være. Så tager jeg den, og så putter jeg den ud i en spand med noget jord eller noget sand. Det er meget vigtigt her, at I ikke tager en fast beholder. For tager I en fast beholder, så sker der det, at I skal slå beholderen i stykker, og objektet risikerer også at gå i stykker. Nu er min bøtte placeret, så den står stabilt. Og nu skal jeg så i gang med at blande alginaten. Der tager jeg 1 del alginat og 3 del vand. Og så pisker jeg det meget hårdt, helst med en boremaskine med sådan en pisker på. Og så bare på fuld skrue. Der skal piskes sådan cirka i stedet mellem et halvt og et helt minut og ikke mere. Nu har jeg hældt alginaten op i min spand, og så sætter jeg fingrene ned. Her er det vigtigt, at man mærker efter, hvor er bunden og hvor er siderne. Den her, den er en anelse for lav, den jeg har fået lavet. Men jeg kan gøre det, jeg knytter mine hænder, så jeg er stadigvæk. Så sidder jeg der bumstille i de næste cirka 10 minutter. Det skal lige siges, at jeg har anvendt koldt vand. Bruger du varmt vand, så størkner det meget hurtigt, og man risikerer, at det går for stærkt for en. Så derfor har jeg anvendt koldt vand. Jo mere trænet man bliver, jo nemmere kan man gå over på lunken vand. Men jeg anbefaler aldrig nogensinde varmt vand. Det kan godt føles lidt som om, når alginaten stivner, at bunden kommer op og presser på dine fingre. Her er det meget vigtigt, at man sidder bumstille, for ellers er det hele det klapper. Nu er alginaten så stiv, at jeg faktisk hænger rigtig godt fast. Så gør jeg det, at jeg bevæger mine fingre kun et meget lille bitte kun, og lige sådan vrider lidt for at få den til at slippe, da det er meget vigtigt, at den slipper sådan ret præcist. Nu har jeg så trukket hånden ud af alginaten, og det er muligt, at min er kollapset lidt, fordi jeg er jo selvfølgelig lidt utålmodig. Og det handler jo om at være rigtig tålmodig, når man skal have hånden ud, og det er jeg ikke altid. Så har jeg blandet mit gips, så det har en rimelig tyndt flydende konsistens, lidt ligesom tyk mælk. Og det hælder jeg så ned i objektet og godt udenom. Og så banker jeg den rigtig godt. Så lader jeg den hærde i cirka en halv times tid. Så vi kan se, da gipsen ikke er vildt hærdet op, så er den forholdsvis nem at trække af i bunden. Og så åbner jeg ned langs siden, hvor gaffatapen sidder. Så er det hele frilagt, og som I kan se, så er der hverken klumper eller nogen som helst ting i alginaten. Den skal vi så stille og roligt nu have vendt om, således at den kommer til at stå på det her. Når vi så har vendt den om, så skærer jeg den stille og roligt fri, selvfølgelig uden at ramme objektet.
Alginaten er et produkt, du bare kan smide i skraldespanden, da det er ganske almindeligt forbrændingsagtigt. Og som du kan se, så har det lidt en konsistens af kødpøls, sammenligner jeg det med. Her kan I så se, at objektet er ved at blive fritlagt. Det er vigtigt, at man tager den meget stille og roligt, når man sidder og graver alginaten ud herinde imellem fingrene. For ellers så kan man risikere at knække sit objekt, og det vil jo være ærgerligt, når nu man er nået så langt. Der vil altid være en lille smule slibearbejde, så det tager jeg med et stykke ganske almindeligt stykke gage, hvor jeg simpelthen sætter mig til at nulle min figur. Og som I kan se, så kan jeg lynhurtigt gøre den fuldstændig fin. Det er vigtigt, at I gør jeres figur færdig med det samme, og det vil sige, at den skal være sleven, den skal være pudset af, så den står fuldstændig, som I gerne vil have den. Da det er strengt forbudt at slibe i gips, der er tørt. Men jeg har kun tilbage at sige god arbejdslyst. Imens jeg sidder her og finpudser på mit objekt, så kan jeg tilføje, at der hvor man opnår det bedste resultat, det er, hvis man har afmålt sit vand og sit alginat, og så hælder vandet i skålen, og så tænder piskeren og tilsætter alginaten. Det giver altså det bedste resultat. Nu vil jeg sammensætte videoen til jer og lægge den op, og så kan I se det færdige resultat her senere, når jeg er færdig med at pudse på det.